i Las Palmas, hovedstaden på den største af de kanariske øer. Udsigten fra Catedral de Santa Ana er betagende, men man kan kun skimte en lille del af byen. Las Palmas er lang, 14 kilometer lang og smal. Der er vand hele tiden. Byen har en kystlinje på 43 kilometer, og går man på tværs, kan man ofte gå fra kyst til kyst på få minutter. Men i længden må man tage med bybussen. Byen er opdelt i kvarterer med hver deres særpræg og tilbud. I nord er der strand og park og shopping. I syd er der katedral, museer og shopping. I midten er der smukke parker og shopping. Der er faktisk shopping over det hele. I den sydlige del af byen er centrum San Telmo-parken, der fører til gågadens fashionable butikker. Herfra er der kun en fodgængerovergang til den gamle bydel Vegeta med kolonipalæer, katedralen og palæet, hvor Columbus engang boede. UNESCO har udpeget Vegeta til verdens kulturarv. Las Palmas blev grundlagt i 1478. Det var en spansk kaptajn, som kom for at erobre øen, og her mødte han en lokal kone, som anbefalede, at han slog lejr i palmelunden ved flodens udmunding, for her var masser af frisk vand. Så kaptajnen byggede et lille fort af palmetræer. Heraf byens navn. Men hvorfor er jeg her i Las Palmas? Jo, jeg skal følge koret Nordlys fra Tårnby med mit kamera, mens de på invitation fra de kanariske kulturmyndigheder giver koncerter 3 forskellige steder på øen. Klokken er langt over midnat, da de trætte kormedlemmer efter mange timers flyvetur og mellemlanding endelig når frem. Det går med hjælp fra venner fra det kanariske kor Ainur, som Nordlyskoret tidligere har samarbejdet med, blandt andet da Ainur var i Danmark for nogle år siden. Kan jeg ikke bare sove hernede? Nej, det duer ikke, Heidi. Gaderne bliver vandspulet om natten. Vi bliver alle sammen indkvarteret i ungdomsherberget på Calle Hernán Pérez, en kæmpestor bygning, som engang har været et kloster. Så kan vi jo tage den derfra. Vi vil gerne, at vi gennemgår det hele. Fedt. Og vi regner med at være 5-6 tilbage. Og komme ned til Arkeologi på, skal have koncert. Men vi tager det kl. 10, og der skaffer vi billetter, så du får det refunderet. Efter en hurtig briefing fra dirigenten og hans væbner om ugens programmer og andre ligegyldigheder kl. 1:30 om natten, er det ind i nonnecellen. Godnat og sov godt. Så er det blevet søndag. Morgenmad er meget vigtig, og den indtages i en lille hyggelig café en 10 minutters gang fra herberget, nede i nærheden af katedralen. Vi spiser der hver morgen på byens regning, og det er bare nemt og lækkert. Heidi, hvad skal I lave i dag? Vi skal shoppe. Vi skal på strand. Ja, det tror du, men det må vente. Først arbejde, siden fornøjelse. Trygve har indkaldt til en lille korprøve i salen på herberget. Vi er jo i Spanien, og de 2 spanske sange trænger til opfriskning. Ikke alle har sunget dem før, og der skal også arbejdes lidt med udtalen, så spanierne kan blive lidt imponerede.
så skal vi på tur i byen. Vi har fået gratis dagbilletter til sightseeingbusserne, der kører rundt hele dagen. Vi skal op i den nordlige ende af Las Palmas, hvor afstanden til stranden Playa de las Canteras er kort. Planen er lidt shopping i nærheden af San Catalina-pladsen, og så afslapning på stranden bagefter. Louis Benetton-forretningen havde tilfældigvis mega udsalg lige den dag, så fotografen havde en bænk en times tid for sig selv til at nyde gadebilledet. Men endelig... Har du købt noget godt? Ja. Du har en ret lang bog. Jeg har kun købt 2 ting. Nå, okay. Jeg har købt 2 slik, tror jeg. Lækkert. Og så skal vi ned på stranden. Nu med gule poser. På denne strand begyndte Gran Canarias charter-turisteventyr. Stranden trak skandinaver til i 60'erne. Den er 3 kilometer lang og fint beskyttet mod Atlanterhavets sprængning af et naturligt rev. Men der var til sidst så tæt pakket med turister, at det blev, skal vi sige, lidt anstrengende. Stedet fik tilnavnet kolibakteriens vig. Turisterne drog derfor sydpå til nye feriebyer. Men i dag er der renset ud. Langs stranden løber promenaden Paseo de las Canteras med restauranter, caféer, hoteller og barer til afslappende slendreture på alle tider af døgnet. I syd afslutter Alfredo Kraus Auditoriet, opkaldt efter øernes store tenor. Her holdes kongresser og koncerter. Skulle der ikke bades? Nej. Der skulle shoppes igennem, skutter. Efter en hurtig mojito styres der direkte mod storcentret Las Arenas. Jeg kan næsten ikke få den over lovene. Og så skal den sidde deroppe. Der er der gik for mig og Sara, så gik vi rundt bag på Christine. Jeg har købt her mange. Og efter endnu en times venten og en americano kunne posedamerne så atter drage tilbage mod syd. Is composed by our conductor, and it's called The Earth Itself. And you have to imagine the earth speaking its opinion about the people on it.
mærke det anden gang, jeg har gjort det. Det var en rigtig god koncert sammen med Noah. Vi havde lidt udfordringer med rumklangen, vi lige skulle vende os til. Men til sidst så blev det meget godt. Noah var rigtig, rigtig dygtige. De havde rigtig meget fedt repertoire. Desværre for blandet kor, så vi kan ikke rigtig overtage det. Det er lidt ærgerligt. Det kan være fint. Jeg er tilbage i den gamle bydel Vegeta, som voksede op omkring den gamle havn, og som historisk er centret for handel i Las Palmas. Calle Triana er en af byens smukkeste indkøbsgader, og her findes alle de traditionelle mærkevarebutikker. Og i sidegaderne er der gallerier, caféer og mange små hyggelige tapasbarer og restauranter. La lágrima cayó en la arena cayó tu lágrima, la lágrima cayó en la arena, yo la quisiera encontrar. La lágrima cayó en la arena cayó tu lágrima, la lágrima cayó en la arena, yo la quisiera encontrar. Me pediste un beso, tú me pediste un beso a la orilla del mar, y como no te lo daba, ay como no te lo daba, me pusiste a llorar. Una lágrima tuya, en la arena cayó, una ola atrevía, hasta el mar la llevó. Una lágrima cayó en la arena, ahí en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena, yo la quisiera encontrar. Ay, si yo la pudiera encontrar, yo la pondría en tu labio, para poderte besar. Una lágrima cayó en la arena, ahí en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena, yo la quisiera encontrar, yo la quisiera encontrar, yo la quisiera encontrar. Yeah. Onsdag var koret inviteret på en bustur ind til midten af øen. Vi havde en spændende guide med, og der var planlagt stop blandt andet i bjergbyerne Arucas og Terror. Første stop er Arucas, som er hovedbyen på det nordlige Gran Canaria, domineret af den store nygotiske kirke. Den majestætiske lavastenskirke, der er fejlagtigt betegnet som katedralen af Arucas, har et 60 meter højt tårn, der er det højeste kirketårn i øgruppen. Byggeriet startede i 1909, og strakt over flere trin blev det endelig færdigt i 1977. Derefter gik turen ind til byen Terror, som er bygget op omkring basilikaen Nuestra Señora del Piño, der er dedikeret til Gran Canarias skytshelgeninde, La Virgen de Piño, jomfruen i fyrretræet. As I was telling you on the past, some the native people were living here, hidden in the forest, and the church, the bishop, sent some monks to introduce the religion, and at some point the bishop came to see the progress of their job. And during his visit,
the Virgin Mary with a child appeared to them on top of a pine tree. Okay. And they were all amazed, no? So the bishop, the monks, and the native people. And they had no doubts, no? They did not hesitate anymore, and they converted into Christianity. Terror bliver af mange betragtet som Gran Canarias smukkeste by. Byens særpræg er husene i den karakteristiske kolonistil med de mange markante døre, karme, vinduer og balkoner i mørkt udskåret træ. Mange af bygningerne er helt tilbage fra 1500-tallet og er så kulturelt og arkitektonisk værdifulde, at Terrors centrum bliver erklæret som nationalt mindesmærke i 1979. Vi kører videre og skal højere op. Pico del Porto de las Nieves er med sine 1949 meter det højeste punkt på Gran Canaria og udgør også midten af øen. Vi får også et glimt af naboøen Tenerife ude i horisonten. Og det er ikke slut med flot udsigt. Vi gør holdt ved det 4-stjernede hotel i San Bartolomé, hvor vi er inviteret til 3-retters frokost i 1200 meters højde. Efter en lang dag med bustur og oplevelser i højderne, er der brug for at komme ned på jorden igen og slappe af. Og hvor kan det gøres bedre end i en hyggelig bar på Playa de las Canteras med mojitos i den lune aften. Nej. Og spiller. Der er bare lidt mere smag i. Ja, bare lidt mere kontrol. Ja, vi bare gerne vil have det også. Og så var det sådan, con røs. No, not control, but con røs. Så, hvor det vildt det der. Så prøver de lige ind igen med maverne. Så er du totalt glad. Nej! Om torsdagen skulle koret give koncert i den norske sømandskirke i Argentyn mod syd. På vejen bliver der tid til sol og bad på Playa del Ingles ved Maspalomas, som er Spaniens største ferieby.
Udover et besøg af et kor fra Danmark, er en af de største attraktioner her klitlandskabet, der strækker sig mellem Playa del Inglés og Maspalomas. Mellem restauranterne er man i et øde stykke mini-Sahara på 4 kvadratkilometer. Smukt og fascinerende og bevægende. For de op til 10 meter høje klitter bevæger sig i bløde rytmer og ændrer form, farver og karakter afhængigt af lyset og de sidste vindes fantasi. Flere ørkenfilm er blevet optaget her. Mange tror, at Maspalomas-klitterne består af sand fra Sahara, men det er ikke helt rigtigt. Klitterne består først og fremmest af koraller, der er skyllet ind fra revene. Til Arginigin, en lille hyggelig fiskerby på øens sydlige kyst. Koret er inviteret af den norske sømandskirke, som netop i dag starter vinterhalvårets arrangementer op. Koret, så at sige, åbnede sæsonen. Her i oktober forlader mange nordmænd kulden og tilbringer vinteren hernede. Og de var mødt talstærkt op. Triste soledad,
Efter koncerten var der tid til at minkle og nyde den smukke solnedgang. Vi har sett masse nordlys. Ja, vi har sunget i kor i mange år. Ja, men vi har gjort det. Men derfor er det mange år stemmer. Det stemmer. Nei, ikke mange, men noen, ja. So if you want, we can sing 2 or 3 things. Okay, and after that, if you want, you can sing for us. Efter en lang dag med badning og koncert var alle rigtig trætte. Men man havde aftalt at mødes med Ubaldo og hans vokalensemble Vocal 6 til en lille sangdyst. Og det blev en stor oplevelse for alle.
På turnéens sidste aften skulle koret synge i Musikkonservatoriet i Las Palmas. Men først samledes vi alle sammen med Ubaldo og hans familie til en fællesmiddag på en af restauranterne i nærheden af Tirana. You also have an eye for adventure. We really have exciting trips every time, and it's been fantastic this time. So thank you very much. We would like to give you a flower and say a big thanks. Kompetent publikum med til at give arrangementet. Så var der jo flere lærere her fra konservatoriet, og de var jo meget imponerede. Forstod det? De var overstrømmende simpelthen, både af variationen af vores repertoire og vores arrangementer, og måden I sang på, og måden I så ud på, og entusiasme og alt. Og så er turnéen forbi. Efter en uge med sol, musik og oplevelser for livet, er det tid til at slå sig løs. Shit! A big booty, big booty, big booty! Oh shit! A big booty. En gang. Okay, ko nummer 3 med 1 prik i panden, prikker ko nummer 1 med 0 prikker i panden. Nummer 1 med 0 prikker i panden, prikker ko nummer 2 med 2 prikker i panden. Ko nummer 2 med 2 prikker i panden, prikker ko nummer 4 med 0 prikker i panden. Hvad vil du have? Ja, sild. Det var aldrig sild. Det var Heidi. Det er en god hatte. Wow. Det er dig, det er jo meget gode ting, de laver. Og vi passer lyden, ikke det der? Det er med ud i julen, når vi gør det. Tak. Det var jeg altså ikke. Så kan du godt pose over det, det er klart.